Ja, men vi er på vej op til Klampenborg. Og vi kører faktisk midt over Strandvejen, men det er lukket af. Vi har lige forladt Skovs Hovedhavn her. Og jeg vil lige filme det her. Men strømmen er rød. Og jeg tror bare, vi slukker kameraet. Men jeg kører sådan en mærkelig cykelsti midt over på Strandvejen. Og vi kan også køre herinde på græsset. Og benytter en sjældent chance. Vi kører ud på Strandvejen her. Det er simpelthen Strandvejen, der er lavet om til cykelsti. Og vi lader være med at fjolle, så vi ikke vælter. Og vi kører ned på cykelstien igen. Og har vi været sådan herude. Og det er John Olsen, Monk på TV. Vi skal spare på strømmen, så vi kører op til Klampenborg og Torbæk.